Hej alle sammen, og rigtig mange gange velkommen tilbage. I dag, der vil jeg egentlig rigtig gerne snakke om noget, som jeg har haft på hjertet i sådan rigtig, rigtig lang tid, og sådan bare har gået og tænkt over sådan rigtig, rigtig meget hver dag. Det har været noget, der sådan har fyldt min hjerne op, sådan når jeg har stået inde i badet, eller cyklet til skolen, eller de der ting, hvor man ikke bliver distraheret af alt muligt. Og jeg har seriøst ikke sådan rigtig kunne tænke på andet. Og det er egentlig bare det her med, at jeg synes, at folk bare skal være søde mod hinanden. Og jeg ved godt, det lyder sådan lidt... Ja, det ved vi alle, man skal være. Men sådan, det er bare de færreste, jeg synes, er søde mod andre. Det er både i kommentarfeltet, på de sociale medier, over besked i virkeligheden. Bare sådan generelt, folk er meget sådan ikke så søde og ikke så venlige. Og jeg ved ikke, om det er noget med den her nye generation, eller hvad der sker, men... Jeg synes bare, at det er nederen, at folk de skal være så onde i kommentarfeltet og skrive så mange latterlige ting i kommentarfeltet. Eksempelvis den video, jeg filmede med, hvad der skete med mit hoved her, hvor jeg så med plaster på og sådan noget, ikke? Jeg er blevet så chokket. Altså sådan, jeg fik det største chok, da jeg så kommentarerne til videoen. Det skal lige understreges, at jeg lavede altså ikke den der video for at sidde og have ondt af mig selv og gerne ville have omsorg og alt det her. Slet ikke, for sådan er jeg slet ikke som person. Jeg lavede bare den video, fordi at der var så mange, der havde spurgt, hvad der var sket, fordi de havde set det på min Snapchat. Og så tænkte jeg bare, at jeg bare ville lave en stor video og ligesom at forklare det, og det var det. Det var ikke, fordi jeg havde lavet videoen 10 minutter lang for at tjene fucking mange penge på det ved visningerne. Jeg lavede den seriøst 2 minutter lang, bare for at forklare, hvad der var sket, så jeg ikke blev kimet ned med spørgsmål hver gang. Har du været på slås? Hvad der sket? Kan du ikke lige forklare, hvad der sket? Og selvfølgelig jeg vil gerne sige tusind tak til alle dem, der har sagt god bedring, og de håber, jeg er okay. Jeg er okay. Tak. Det er meget sødt af jer. Men hold det her, for der er egentlig også bare mange andre kommentarer, som altså jeg var helt mundlam. Jeg var sådan, hvordan kan man sidde og sige sådan nogle, altså hvordan kan man sidde og sige sådan, det som folk meget var sådan, det er husk nu cyklen. Det ved jeg godt, det siger jeg også i videoen. Men også bare det der med, at der var en eller anden pige, der skrev sådan en lang kommentar med sådan, åh nej, Louise Madsen har fået en bule i hovedet. Tænk på alle dem, der sådan er i krig hver dag og sådan noget. Og jeg var sådan, okay, har man ikke engang lov til at forklare, hvad der er sket? Altså, hvorfor skal det sammenlignes med alt muligt? Og det var jo slet ikke... Altså sådan, nogle gange har jeg bare... Slap nu af for helvede. Altså, prøv lige at tage en chill pill, altså sådan, inden du sådan begynder at flippe helt ud og skrive alle mulige ting. Det er bare, prøv lige at tage en slapper en gang, og lige sådan tænke jer om en ekstra gang, inden I sætter en eller anden kommentar, fordi hvad gavner den? Jeg ved ikke, om det er bare fordi, det er jer, der synes, I er mega top cool og seje, hvis I bare lige sætter lysemassen på plads, eller hvad det er, ikke? Jeg synes ikke, det er sejt, og det er der fandme også mange, der har det hjertet det rette sted, som heller ikke synes. Jeg er den der person, jeg cringer så hårdt, når folk ikke kan opføre sig ordentligt. Jeg cringer ikke over at se en, der er kikset eller noget, fordi det cringer jeg ikke over. Det eneste, som jeg cringer over, det er, når folk ikke kan opføre sig ordentligt. For det er det, jeg simpelthen krummer tær af. Og jeg ved, at jeg ikke er den eneste, fordi jeg har også snakket med mange af mine veninder om det. Sådan Maja, Silo og Jessica. Det er bare så grimt at se folk, der har så lidt respekt for et andet menneske. Men det er også bare i virkeligheden sådan, jeg synes... Jeg savner bare det der med, at man går hen og siger ordentligt hej, uden fordomme, uden alt muligt shit, men går hen, giver et kram eller en handshake og siger, hej, mit navn er, hvad er dit? Og faktisk høre på, hvad den andens navn egentlig er, fordi man koncentrerer sig egentlig bare mest om at sige sit eget navn. Det er bare ærgerligt. Og så er der selvfølgelig nogen, som slet ikke vælger at gå hen til en. Det er vildt at tænke på, hvor mange unge og voksne for den sags skyld, der er derude i dag, som bare er så respektløse. Altså, jeg bliver sådan helt ked af det indeni, når jeg tænker over det, fordi det er sådan, hold da kæft, altså sådan, det bliver jeg helt sådan der. Altså, jeg har virkelig godt tænkt meget over det, men jeg ved heller ikke helt, hvordan jeg sådan skal formulere det. Det, som jeg bare savner, det er venlige og høflige folk, der ikke ser alt muligt dårligt, spreder rygter om andre, har negative fordomme om andre, uden overhovedet at have kendt personen først, altså, eller har mødt personen først, mener jeg. Når jeg tænker tilbage på episoder, jeg har haft med helt random mennesker, jeg slet ikke kender navnet på, eller nogensinde har set eller hørt om, kommer hen og er så respektløse over for mig i virkeligheden. Altså, jeg tænker, hvad laver du? Altså, det er vildt, hvor mange respektløse mennesker, jeg har mødt i mit liv. Og det er ikke fordi, jeg på noget tidspunkt har stået og svinet dem lige så meget til igen. For det er også noget, jeg gerne vil sige. Hvis nu I ser en eller anden kommentar, som en nederen kommentar, så har jeg meget lagt mærke til, at dem, der så prøver at forsvare mig, du kan bare lige tage det i et eksempel, de nogle gange også skriver, få dig et liv, og bla bla bla. Men det hjælper jo ikke, fordi så er du lige så meget en del af parten selv, altså. Så er du selv siddet og svinet hateren til. Måske ikke sådan, hvorfor kan alle bare ikke være sur mod hinanden? Jeg får virkelig stress af, at man skal leve så meget op til alle mulige standarder, og man skal bare være så sej og iskold og sådan noget. Altså, det er som om, det, man må ikke vise følelser nu til dag, sådan der. Man må ikke vise, at man er ked af det, man må ikke vise, at man godt kan lide en anden person, fordi så er man bare sådan der...
Hold kæft, for der er også bare mange piger generelt, der sender de sygeste elevatorblikke ned ad en, og man er sådan, hvad er dit problem? Altså, jeg er et ung menneske. Jeg er en 15-årig pige fra København. Næsten alle unge københavnere kender hinanden på en eller anden måde, eller har hørt noget om hinanden. Eller... Men sådan, når jeg træder ind til en fest, så er der så mange ting, der ligesom kører rundt til folk. Ej, Louise Madsen er ankommet. Og det er bare, jeg ved godt, det lyder sindssygt, ikke? Men jeg vil få pip over det, fordi folk... Jeg tror seriøst ikke, at jeg har på et eneste tidspunkt ikke oplevet det her. Folk, de går rundt og siger, at jeg er arrogant. Og det er bare noget, folk, de har inde i hovedet med det samme. Hvorfor er det, at det er lige mig, der skal blive kaldt arrogant? Bare fordi jeg ikke går rundt og siger hej til alle, der er til festen. Hvem gør også det? Jeg siger hej til dem, jeg kender, eller dem, mine venner lige kender. Så siger jeg også lige hej, eller hvis nu man lige falder i snak med en, så siger man også lige, nå, hej, hvad hedder du egentlig, og sådan noget, ikke? Det er ikke, fordi jeg går hen og siger hej til alle og laver sådan en total krammerunde. Hvem gør også det? Så det er bare nederen, at jeg skal blive stemplet som arrogant og sådan noget. Og folk er bare sådan, jeg kunne se... Jeg var til en fest, hvor jeg var inde i et rum sammen med mange andre. Der var så mange til den fest. Det var helt proppet, ikke? Så man kunne rigtig være et sted. Det sted, som jeg bare lige opholdt mig, var inde på et eller andet værelse, hvor der var sådan 10 andre eller sådan noget. Og det var bare fordi, det var der, hvor der ligesom lige var plads. Og jeg tror, vi sad og lavede sådan noget. Jeg har aldrig drukspillet noget. Det, som jeg så har fået at vide efterfølgende, det er, at folk gik rundt og sagde sådan der, ej, Louise Madsen, hun er bare inde på et rum. Hvem tror hun lige, hun er? Hun tror ikke, hun er sådan... eksklusiv og kan sidde inde i et rum for sig selv. Nej, det var bare lige der, der var plads. Altså, skal jeg også stå og sige, at du sidder inde på toilettet med din veninde? Der er så mange, som jeg kender nu, som ligesom har sagt til mig, at dengang de ikke kendte mig, der havde de sygeste fordomme om mig, og bare troede, jeg var den største bitch og sådan noget. Men så nu, hvor de kender mig, så er de sådan der, hold kæft, hun er sød. Jeg ved godt, det er måske lidt mærkeligt at sidde og sige om en selv, men det er rigtigt. Jeg kender rigtig mange, der har gået rundt og været sådan der, ved mig, men så totalt har ændret mening, når de ligesom har mødt mig og lært mig at kende og snakket med mig i virkeligheden. Jeg savner fandme bare det der med, at man kommer ind et sted, og man ikke bliver stirret på, men folk bare relaxer, slår skuldrene tilbage, går hen til dig med en øl i hånden og siger hej. Hvad hedder du? Og det skete så sent som i går, sådan at der kom en pige hen til mig og var sådan der, hvad findes mig? Og jeg sådan, for det første, nej, jeg har ikke nogen lige nu, men for det andet, hvem er du? Kan folk ikke nu til dags bare lade være med at gå så meget op i, hvor mange likes dit profilbillede på Facebook har? Hvorfor er det det, der skal afgøre, om du er populær eller ej? Hvorfor er det overhovedet, folk går så meget op i popularitet? Jeg fatter det ikke. Hvad er det, der er fedt ved, at du har så mange venner? Det er sgu da meget fedt at have nogle venner, måske ikke lige så mange, men så nogle venner, som rent faktisk er ægte og kan lide dig for den, du er. Og som er der for dig, og ikke bare er venner med dig, fordi... du er den populære, eller hvis du forstår. Vær nu ligeglad med, hvor mange følger du har, om din veninde, hun overhælder dig i følger på Instagram. Altså lad nu være med at tænke over, hvor mange likes dit nyeste billede har fået. Nu må man tænke over, at det er jo ikke det, der er vigtigt. Det vigtige er bare, hvordan du udstråler i virkeligheden, hvordan du er over for de mennesker, altså de medmennesker, hvordan du er over for folk. Det vigtigste er bare, at du har et godt ry, fordi hvis du ikke har det, det vil fandme bide dig i røven til sidst, seriøst. Vær nu bare sød over for andre. Lad nu være med at flippe ud på Instagram. Lad nu være med at tagge jeres veninder og skrive ha-ha-ha-ha-ha. For den, der har billedet, ved ikke, hvad ha-ha-ha-ha-ha betyder. Og man tænker, det er noget hånligt, vil jeg også tænke 90% af dem, der tagger hinanden og skriver ha-ha-ha, mener. Ja. Hvordan vil du selv have det? Jeg oplever mange gange, at folk råber mig efter gaden, og jeg kender dem ikke, og det er bare sådan... Hvordan vil du selv have det, hvis der gik en total stranger og råbte dig efter gaden? Altså, jeg fatter bare ikke, hvad der sker op i folks hoveder nu til dag. Man skal være iskold, man skal bare være den der, der har mange venner, men alligevel... at man bare er pisse usikker med sig selv. Altså, det bare... kan man ikke bare stå skuldrene ned, hænge ud med gode mennesker, opføre sig ordentligt, opføre sig ordentligt over for andre, have respekt for andre, acceptere andre, som de er. Lad være med at skrive alle mulige ting på ens videoer og billeder på Instagram. Lad være med at gå så meget op i, hvor mange likes dit profilbillede har, som sagt. Altså, det er ikke det, der er vigtigt. Jeg kigger på noget helt andet, end om du har 100 likes på dit profilbillede, eller 5. Altså, det er sgu da fucking ligeglad med, om du har. Jeg kigger bare på det her herinde. Jeg har bare mødt rigtig mange, der er sådan... altså, det første, de har i hovedet og mig, det er rygter og det hele. Altså, uden de overhovedet har snakket med mig. Verden ville bare blive et meget bedre sted, hvis alle var søde mod hinanden. Det er nederen, folk først kan indse det, når man spørger dem, hvordan vil du selv have det. Men ja... Så jeg håber, at I ellers har det godt, og I næste gang bare gå ud og sidde mod andre, og lad mig jo spille en rolle, som I ikke er, men bare af jer selv. Seriøst, det er det største turn on, når man kan se en person bare af sig selv, lige meget hvem de er sammen med, at de ligesom ikke ændrer rolle, og at de ikke bare er ligesom alle andre, fordi de ikke tør at vise, hvem det rigtigt er. Og kæft, jeg elsker bare personer, der ligesom hviler i sig selv og bare... og så sidde nogle andre, og nu har jeg også snakket rigtig, rigtig meget om det. Men ja, jeg håber, I kunne lide den her video, og I vil tage noget af det med jer. Tak fordi I så med. Hej hej!